rulle sig igennem. Nå, hør det her, gutter. Vi bliver nødt til at dele os op i to. Hvad er holdene? Er det mig, Graver, Mark og Ghost? Ja. Og så må vi køre venstre og højre, og vi skal tale sammen selvfølgelig. Og det kræver stille og roligt, og vi bliver nødt til at campe. Det eneste måde vi... Så hvis vi skal ned og kigge på den der camp der, så der er nogen, der tager venstre. Der er skød der. Ja, lige præcis. Der er mange hernede. Så der er nogen, der går højre om. Vi går helt højre, og I går venstre ud i skoven. Kom med, Grav. Hvem skyder? Nej, der lige tog der en zombie der. Yes. I går venstre. Vi går højre. Yes. Bag dig, Mark. Jeg vil bare bagefter dig, GB, når du har noget til tæt på. Ja. Jeg bare tager frem, så jeg har lidt range med det samme. Ja, du har ranger. Jeg har close. Mid-range. Ja, lige præcis. I har den største fordel, Mark, og... fordi I får højde. Vi tager over for det, der hedder Bash. Bash, det er den skov, som der kører imellem til højre. Hvis man kigger her fra os af, så teltet så over til højre. Der er jo det der Quonset der. Der hedder de der skovområde, det hedder Bash. Ja, okay. Så det er Bash. Det er overvejen. Og det er der folk, de sidder og sniper fra os, og herfra, hvor vi er. Så herfra, Ej, det er der ikke helt dårligt her. Nej, det er ikke helt skidt. Så jeg skifter over til SQS'eren herfra. Og ja, der går tæt. Nej, I kan ikke se os. Hvad er du der, Mark? Jeg sidder helt stille nede ved kanten af Pinewoodsen her. Lige før du kommer til hegnet. Løber lige ind. Jeg kan høre dig nu her. Jeg er på din venstre side. Det var dig. Fik det vildeste nøje på der, mand. Svært at se her noget herfra, Mark. Jamen, der er træer af busker. Har du rigtig godt overblik her, hvis du kommer op frem til nogle... Løber Du lidt skal til venstre. længere til venstre, Mark. Ja, jeg kan tage bagved dig. Du skal tage den her herop. Her, kom her. Den her. Og så bare first person herop. Så dækker jeg dig. Og det var nede fra... Ja, nede for Quonset. Jeg løber ind Tror jeg, det er ikke længere væk end Quantet? Ikke meget. Jeg løber ind. Hvad siger du, løber du ind? Sig lidt mere. Ghost. Ja. Ja, Skal du ikke camp, eller det er bare lige... Det er nede den anden ende. Det er inde i skoven imellem Quonset og det der Jeg vagtårn. trækker lidt derhen, så jeg kan kigge ned over airfielden. Ja. Det her, de skud, der kommer, gutter, det er på modsættelse, altså der, hvor mig og Graver var, da vi løb ned. Derovre ved poppen. Ja, ikke Jeg så løb langt ned, så jeg nede, kan kigge men over den airfielden. vej, ja, lige præcis. Kom. Pursuit. Jeg kører lige first person her. Jeg prøver at følge de skud der. Ja, det var godt lyde, det var næsten helt... Enten er det med det der vagtstuer, eller Ja, sådan det er helt omkring 300-500 meter. Er du på væk, ikke? indersiden eller ydersiden af... Ja, inde på indersiden. Ja, men det er modsat side af teltene. over på Bash-siden. Over på Bash-siden af. Hvor langt går du ned, Ghost? Ja, Hvad er lige ude når i du kommer frames ind. nu her? Ja, det er okay. Men er du også nu? Ja, jeg mener den ikke Stadigvæk. stiger ikke. Stadigvæk. Slutningen af Ja, teltlejren. Jeg stopper i nogle træer her. Rocken. Indersiden. Der kommer den igen nu her. Jeg giver lige et par sekunder med så. Hvor er du henne? Der kommer en. Der er en lige herude foran os. Der er en med hvidt armband. Hvor? Der er tre mennesker, der lige løber forbi os. Hvorhen? Ude ved os af. Jeg kan høre, der bliver skudt. Ghost, lad os lige meet op her. Ja, jeg er over ved sandsækkene. Ved teltlejren. Der du løber ind. Jeg så godt, der løber nogen ude, helt ude ved hegnet, ikke? Ja. Jeg skal væk. Vi Så skal det- væk. Der er tre mennesker. Vi skal Så væk. kom Vi over løber til- tilbage, hvor vi var. Grundsæt og den vej. Tre mennesker. Tre mennesker med hvidt armband, alle sammen. Ja.
Altså, Det er jo været højere om grønt med det Ja. der. Ja, jeg løber lige foran grønset nu her. Der er skråt fra Jamen, last. jeg er lige bagved dig. Jeg er Bagved. 10 meter. Ja, tak. ja, jeg så en, der løb der forbi grønset. Ja, vi løber Nej, jeg 2 kører mand bagved mig. grønt. Ja. Bare væk. Bare væk. Jeg kan ikke se, Nej. hvor du er hen, Ghost. Der er over ved sandsækkene lige ved indgang. De er fuldt dækt. Ude på vores Ja. venstre nu her. Skal jeg sætte mig her i kanten måske? Jeg kan se, ja. Nej, jeg kan ikke komme derover. Der er jo zombier alle vejen her. Jeg tænker Fuck, med, at hvor vi helt skal have lidt lortet. mere afstand. Vi skal bare have afstand, så vi kan se dem inden. Så bare løbe direkte over Over på den anden i side. teltet. Ja, bare direkte over i teltet. Der er ikke. Der Der bliver bliver håndgranat efter os. Håndgranat. Shotgun. Ja, håndgranat. det var håndgranat. Ja, det er et stykke bag ved os. Det lød som om det var foran os. Nej, altså det var bag ved os. Det kunne jeg høre. Okay, der var en, der prøvede at kaste en granat efter os. Så. Løber I over mod teltene nu her? Nej, Ja, vi løber- vi løber over mod vi teltet løber for åbne bash på af. den. For bash. Okay. Vi løber over. Så Ja, der bliver skudt. Ja, men jeg tror ikke det er efter os. Der er ikke nogen knald. Ekstra Sikker? knald. Jeg kan ikke se, de Ja. skyder her Jeg i ved ikke, hvert om fald. de har nok trukket zombier, når de gør det der. Jeg kan stå og se grønset herfra. Jeg er hvor lige jeg her. Jeg er lige her. Jeg tror godt, jeg løber bare lige ud på den anden side. Tror du ikke, det er en god idé? Jo, god idé. Hvorfor er der hul der? Hul her. Vi løber altså helt over til de fjerne træer derovre, så de ikke kan løbe Jeg os baiter ryggen. lige lidt her. Det lyder som om, der bliver skudt til venstre for os, Mark. Ja, det er rigtig mange her. Jeg kommer og løber tilbage. Der ligger sgu en armor box, en protector case. Det var bare lige nede under et træ. Der er en, der bliver skudt over ved dig af. Ja, Graver. det var mig, jeg skød i med gule armbånd. Er han død, eller hvad? Det ved jeg ikke. Løber du ind i skoven? Ja, jeg løber, jeg er ved vejen. Graver, det var over ved dig af. Står og sigter modsat vej nu, ikke? Han er død nu. Sådan. Husk nu, gul armbånd. Ja, han er død nu. Hvor mange gange har du skudt, mand? Ja, han bevægede sig efter, jeg havde skudt ham. Jeg er over til din højre bag ved dig. Bare tag alle tingene af ham. Okay. Husk nu, gul armbånd, så betyder det nok, de er flere. De er altid mere end en. Altid. Der er ikke nogen, der spiller alene mere. En dude oppe ved Bash på din... Venstre, Han eller løb... Ja, på din højre side må det være. højre? Okay. Jeg kan se Ja. hans lige herfra, Mark. Jeg kan ikke se, om han lister Sidder frem. nede bag pinewoodden hernede. Tror jeg måske. Der kommer Ja, de op alle på den tre. anden side De af white, hvide armbånd. Ja. Kommer alle tre. Okay. Det bliver nok mit endelige, det her, gutter. Men Skal jeg skyde på dem? jamen, når det er, at du får et clean shot, når de sidder stille, så kan du lave nogle skud, jo. Nej, bare blive stående her. Lige se, om det ikke snart ligger stille, så jeg kan skyde. Jamen, du skal ikke gøre noget for ilet. Nej, men det er også, Hvis jeg kan jeg tage- venter, hvis jeg de kan tage bliver dem ud liggende der. De ligger bare, de game hvor jeg tror, de prøver på at finde de andre. Hvor er I henne, gutter? Kan I skyde mod Bash? I ved godt, hvor Bash er, ikke? Jeg kommer ind og løber tættere mod dig. Jeg forsvinder lidt bag ved nogle træer, der lige skygger for mig. Jeg ligger under Kom på din højre, elledningerne. 2 mand, de kommer nærmere, 3 mand, alle 3 begynder at kommer. lagge helt vildt. Begynder at lagge helt vildt nu. Så kommer de tæt på nu. Jeg ser dem. Alle 3 løber forbi dig, gør de ikke? Jo, de gør. Ja, der er en, den sidste mand, han kommer forbi derinde nu. Jeg har Jeg skudt løber den over ene vejen, her. no keep. Det er Ghost. Hvad? Jeg løber over vejen. Skud. Hvem er det? Jeg har skudt det? den ene her. Er de andre, de er løbet forbi, GB? Ja, de er Ja, løbet jeg forbi. ser dig, Jeg har Mark. skudt Jeg er lige den, bag dig. den ene her. Så de er begge alle sammen inde i compound. Jeg har skudt den ene. Den ene er død. Den sidste han er inde i compound nu. Kommer ned på højre side. Han var lige ned igen. Ja, og jeg er lige bag Mark. Sådan. Sådan skal det gøres, ikke? Kan I se det? Der har vi skudt en. De er oppe, kommer op mod jeres ende nu af compoundet. Kommer de over mod os, eller hvad? Ja, oppe i jeres ende. Jeg har ikke lige helt styr på dem. Den ene han løber over omkring Gilly. Ja, vi er nede på ved trælinjen bagved. Jeg løber fremad. Så er man kommet ud i det åbne her.
Ja, Vi har jo faktisk, vi er i parallel linje med airfielden, ikke? Og der er en over i den der bunker der, den der sandsækkebunker. Jeg sidder oppe ved stenene for enden. Jo, derovre jeg så Ja, en jeg sidder lidt sidst. siden af dig. De løber nede i bunden dernede, nu løber de over til højre igen. Over mod grusvejen der. Jeg er død! Lige ved siden af dig. På din venstre side. Det er oppe ved mig, GB. Skal jeg Han komme? er død. Ja, jeg er død. Han er også død. Jeg fik ham. Okay. Jeg bliver skudt nede i compounden. Omkring Det kan jeg compounden. Der er sikkert en mere, Mark. Det ved jeg ikke. Jeg ligger næsten ved siden af dig, ikke Mark. Jeg løber lige væk nu her, mens jeg loader. Ja, du løber lige ved siden af mig, der. Jeg ligger lige i den yderste træer. Der er lige pulsen op, og konen vågnede på sofaen. Jeg er jo sindssygt, mand. Ej, hvorfor fanden døde du, mand? Bare ud af nowhere. Ja. Der er en zombie heroppe, kan jeg se. Jeg skyder igen, bare lige så jeg ved det. Og jeg er nede ved kyst. GB, løber Jeg du skulle- rundt? Det er mig, der skyder. Ja, jeg løber. Jeg løber mod jer. Jeg er skudt nede Du i er sgu ind compounden. i compounden. Jeg havde musikken i hånden, jeg nåede lige præcis at switche her, og galt jeg ved at skyde, mand. Det lyder det ikke som om det er 2-3 stykker, der Jo, slås? det er 2-3 slag. Jamen, jeg løber derind og ser, hvad der sker. Du var lige ved siden. Nej, det var en zombie, der forbi mig. Jeg har lige skudt en zombie. Ja, der løber en lige ved siden af mig. Eller han har ikke set mig. Ja, fanden, jeg fik en. Ja, vi har fået 2 indtil videre, mand. 3 har vi fået. Jeg ser dem. Vi kræfter med ved med at komme ud så. Ud igen. Ser du dem, GB? Ja, de er syd i compounden. Så meget syd, man kan komme. 50 meter fra den der bunker, der er. Ja, men jeg har snart ikke... Jeg ved sgu ikke, om det er nogen god idé at flytte mig herfra over. Jamen, det skal du langt. Fordi der ligger jeg faktisk Du må rimelig. sove. Jeg kan se ud af det. Du var så Overwatch. Ja, man kan ikke se hele området. Han havde sgu ikke flere skud, han brugte alle sine... Han havde også en MP5'er. Okay. Han blev bare tør for skud, før jeg gjorde. Er du inde i compounden, GB? Så du har fået 2 næsten. nu? Ja, okay. Jeg kan se dig. Der kommer en ud mod dig nu. Jeg ser ham, jeg ser ham. Og han har zombier efter sig. Ja, jeg ser ham. Hele bare rune på der går. Ja, ja. Han løber den anden vej. Ja. Nå. Zombien løber i hvert fald den anden vej lige pt. Jeg kan ikke se ham. Se om de har hvide armbånd. Jeg kan kun lige se zombier bevæge sig. Det er skudt. Jeg tror det ikke. Alle side vest. Han er nede. Fisk godt. Zombie efter mig. Okay, det har jeg aldrig oplevet før, en zombie kunne løbe der. Jeg skal bruge flere skud. Okay, det er sådan noget, så prøver jeg lige at kigge over mod Bash igen og lige det område. Ja, tak. Jeg kan godt lide, jeg har ikke noget ansigt, jeg har bare et sort hoved. Ja, det har jeg også nogle gange. Hvem skyder? Ja, det er mig. Ja, okay. Jeg er nødt til Hvor lige er at du tjekke ham henne, her. Bauer? Jeg ligger lige i trælinjen. Ja, hvad fanden er det? I prøver lige at sætte mig ind på kortet i 2 sekunder. Kan du høre, jeg løber rundt eller hvad? Han havde ingen skid ham. Ikke lige nu. Han havde ingen skid, vi kunne bruge. Jeg ligger derovre omkring, hvor jeg satte mærke Der er en på kortet. magasin til en AK. Jeg løber ud af compounden. Væk. Løber mod gør jer. du det? Ja, væk. Mod jer. Ja, jeg har øjne, jeg havde øjne på dig, ja. Du løber Ser mig. omkring i Gilly.
Yes. Der er en zombie herude med det her hjørne her. Ja, jeg ser det. Jeg hører den. Jeg står lige i hjørnet, sådan lidt, den kommer på. Jeg skal bruge skud. Du fik da 30 fra mig her i magasinet. Jeg har brugt en del nu. Jamen, jeg har ikke lige styr på, hvor mange du har brugt. Havde du ikke 40 inden? Men jeg har brugt 50 af mig. det er... Jeg brugte måske 20 på ham der. Så er det næsten escalation. Der ligger en død mand her. Check pulse. Nu er den... Jeg prøver lige at tjekke ham her. Han er død, ham her. Hvor er det henne i området? AKM og hele lortet, mand. Et tromlemagasin. Jeg løber en zombie med fuld smadret hen mod hangaren i venstre side. Ved det første fængsel der. Så jeg tror, der er nogle players derovre. Ja, derovre må det Det være. er derovre, der er blevet skudt fra. Ham der Han løber hen mod hangaren. zigzag over, det kan jeg ikke se det her. Ja, der er masser af zombier der. Hold kæft. Han er meget looter med, mand. Attention. Attention. Okay, der var så også silencer på gunnen. Det havde jeg ikke lige set. Jeg har øjne på dig. Du blev skudt. Det er mig, der skød et skud med en silencer. Yes. Jeg skal mega skide, skulle jeg til at sige, tis, og jeg skal have en smøg, og det er helt det kører, mand. Ej, jeg bliver skudt op for dig. Ej, jeg er unconscious, Det er med en fald, Jeg skal have hjælp, jeg skal have suppression. Det er op for jeres venstre. Ej, jeg skal have... I skal skyde på ham. Jeg kan overhovedet ikke se, hvor han er henne. Jeg ser ham nu her. Bare skyd. Så han ikke får skudt mig død. Jeg har flyttet mig. Jeg bliver skudt 3 gange. Jeg skal ned og have hjælp. Han nåede at skyde mig 2 gange. Han sætter flag. Jeg er nede. Der shit. Jamen, jeg kan ikke gøre noget mod en fald, mand. Hvor fuck er han henne? Jeg ramte ham 5 gange. Jamen, så ryger han nok også ned, måske. Ja, de ved jo ikke, hvor mange vi er jo. Piss, you're dead. Jeg er nede. Død. Slut. Pis. Det er unfair. Vi fik sgu da nogle stykker. Vi ville have kamp, vi fik kamp. Det gjorde vi. Ja, jeg er død.